PostaShirt 2.0 kan bruges til alt fra aflastning og støtte på arbejde og sport, samt til reducering af spændinger og smerter i hverdagen. På nogle kan t-shirten virke svær at få på til at starte med, men når man kender teknikken, er det nemt. Her er guiden til, hvordan man nemmest tager sin PostaShirt 2.0 på. Først fører du en arm ind i ærmet og lader ærmet glide op mod armhulen. Du fører nu t-shirten over hovedet. Du vil se, at stoffet samler sig på brystkassen. For nemmest at få t-shirten på, finder du den nederste søm. Du skal holde fast i den nederste søm og trække ned gradvist foran og bagpå. Løft lidt op i stoffet ved skuldrene og placer herefter hænderne på bagsiden af t-shirten og træk ned. Tag fat i et ærme ad gangen og træk ned, imens du drejer det i den rigtige position. Du skal nu kunne mærke et lille træk ved skuldrene, som føres lidt tilbage. Når du skal have din postershirt af igen, gøres det nemmest ved at tage fat i den nederste søm på t-shirten, samle stoffet og rulle det op over brystet. Kryds her efter armene, tag hænderne om til skulderbladene, tag fat i t-shirten og lad den glide op over hovedet og af. Det er vigtigt, at t-shirten kommer til at sidde tæt til huden, for at produktet kan give dig den bedste effekt. Pasformen vil altid være individuel, men som hovedregel skal der ikke være løsende stof ved skulder og skulderblade. Er stoffet lidt løsere ned langs den nederste del af ryggen, er det mindre vigtigt for effekten.